Theo og Nilla, de har en sygdom, der hedder børnegigt. Der skal tages nogle hensyn til dem, som man ikke nødvendigvis lige tænker, man skal tage. Og det kan være rigtig hårdt sådan psykisk, at man ikke føler, at man bare kan være og håndtere den her sygdom over for børnene, men man skal også håndtere den over for omverdenen. Jeg tror, jeg kan være rigtig stolt af, hvor meget de egentlig formår. Og det er da også klart et lyspunkt at se. En ting er, at man skal acceptere, at ens barn er kronisk syg. Nu har jeg så to styks. Men samtidig så føler jeg i hvert fald, at jeg skal ind og forsvare dem over for omverdenen. Hvorfor de ikke altid kan det, som alle andre børn kan. Fordi de har ondt, så bliver de også rigtig, rigtig trætte meget hurtigt. Og har nogle gange en meget kort lunte, fordi at de ikke kan holde til mere. Deres krop går ind og bekæmper en masse af deres raske celler, sådan så de tror, at der er en masse sygdom, der skal bekæmpes, men det er der i princippet ikke. Og det gør så, at de har en masse smerter. De er så store på så mange punkter, som de egentlig ikke burde være. Altså, på trods af det her, så har jeg to fantastiske børn. Det kan være svært at forstå, at Vanilla for eksempel kan løbe og danse og stå på hænder og alt muligt i en halv time. Og lige pludselig, så kan hun bare ikke. Den næste øjeblik, så kører vi hende rundt i kørestol. Altså, de er jo glade, og de har så meget mod på livet, på trods af alle de her udfordringer, de er igennem. Så det er jo fantastisk.